Kunne I ikke tænke jer at spille på holdet resten af sæsonen? Det vil øge vores chancer for oprykning. Det er en vild idé, Jørgen og Jens ser på hinanden. Det vil jo betyde, at vi skulle komme hjem fra Aarhus hver weekend, svarer Jørgen skeptisk. Det kan vi nok klare, når det gavner jeres gamle klub, jeres by. Jo, måske, men det koster jo tid og penge. Det vil kunne lade sig gøre med en bil. Hvor skulle den komme fra? Jens overvejer morgenluft. Det er ikke så besværligt, som du får det til at lyde. Der er få kampe tilbage. Vi kan måske finde en bil, I kan låne i den periode. Så vil det kun tage knap 2 timer hver vej. Hvad siger I så? Ja, hvis klubben betaler driften af bilen, bliver vi så ikke betragtet som professionelle. Det vil være ulovligt. Der er en første division, der har fået en bøde for at optræde i et tøjreklame i ugevis, siger Jens. Nej, nej. Det er kørsel. Det er helt lovligt. Hvis jeg finder en bil, vil I så hjælpe os, fortsætter Jens Ove. Han er helt uden dækning. Olga Melgaards folkeovn i tankerne. Det er en idé, der vil tage noget tid at massere ind i Olga, men det arbejde vil han kunne overlade til hendes sønner, Søren og Skummeren. Hun kører næsten ikke i den længere, så det burde kunne lade sig gøre. Jens og Jørgen ser på en anden overvej forslag. Så svarer Jørgen ikke mindst med tanke på, at han er nødt til at samle point til den meddelelse, han lige om øjeblik skal servere for Erna og Jens Ove. Det er jeg med på, hvis klubben altså stiller en bil til rådighed. Det vil være fantastisk at være med til at forholde til at spille sig op. Også jeg, svarer Jens. Jens Ove gnider sig i de tynde hænder og stråler af begejstring. Det glæder jeg mig til at fortælle bestyrelsen. De bliver meget begejstrede. Erna brød ud. Nå, lad os sætte til bordet. Holger, kommer du? Hans lillebror studerer beundrende sin Heinkel flymodel ved sofabordet i den anden stue. Lige om en minut. Opfordringen om at gå til bordet bliver afbrudt af Hanne, der resolut træder frem. Hun udbryder rødkendt, men fattet. Først er der lige noget vigtigt, Jørgen vil fortælle jer. Jørgen skifter fodstilling et par gange og klamrer sig til stolryggen. Han stiger ned i brødbakken, som om der var hjælp at hente der, men forgæves. Den døde lev på sig efterlader ham heller ikke noget håb. Han må til det. Jo, ser Jørgen og Jens Ove. Han sender de to et kort blik, for derefter henvender sig til Ostlandretningen. Det forholder sig altså sådan, at han er blevet gravid. Der bliver ildevarslende stille i den ellers hyggelige stue. Kun radioen, hvor Gustav Winkler betror eventuelt interesseret skibet skal sejle i nat, høres. Erna snapper efter vejret, mens hun i vildrede lader blikket flakke fra den ene til den anden, som for at finde et holdepunkt i situationen. Jens Ove bidrager med et par tunge tobakshost, der sætter ham midlertid ud af spillet. Hvad i alverden skal det sige, udbryder Erna? Det er tydeligt, hun er både lamslået og vred. Jens Ove har fået kontrol over åndedræt og fortaler sig spontant. Hun har fået noget, hun ikke har set. Erna snorer rundt og stiger vantro på ham. Jamen Jens Ove, dog, hvad er det, du siger? Hun vender blikket mod loftet. Har moralen helt forladt dette hus? Hunden vælger at fortrække langsomt til sin kurv i køkkenet. Holger har hørt med fra den anden stue og passerer hastigt forbi frokostbordet. Jeg skal lige ned til anlæget. Erna fatter sig og lader blikket skifte mellem Hanne og Jørgen. Tænker I jer da slet ikke om, hvordan er det sket, spørger hun. Og hun indser, det er tåbeligt i den sidste del af spørgsmålet. Og spørger i stedet for, hvor er det sket? Af vandvarer vælger Jørgen at svare unødvendigt specifikt på spørgsmålet. I en bil. Erna og Jens Ove tror ikke deres egen ører. De ser betullet på hinanden og derefter på de to skyldige. Erna vrænger farvet. En bil? Hvilken bil? Forhåbentlig ikke vores. Jens Ove sender et bekymret tanke til sin nye Isabella Borger, der udbryder desperat. Nej, nej, det kan det ikke være. Den bruger vi til at køre varer ud i. Hanne bryder let og irriterer det. Det er jo alt sammen lige meget med omstændighederne. Jeg er gravid, sådan er det. Erna er nu i krigshumør. Ja, ja, unge dame. Men så let slipper I ikke om ved det. Bruger I ikke prævention? Jo, selvfølgelig, men der har været lidt uorden i det. Erna ryster på hovedet, så kalkun halsen flagres, som Dannebrog i let brise. Ja, det skal jeg sandelig lov for. Ja, det må man sige, kommer der fra Jens Ove, som også mener, at det må man sandelig lov for. Men mor, vi gjorde det næsten ikke, forsøger han at appellerende. Erna er hånlig og uforsonlig. Næsten ikke. Forsøg nu ikke at fortælle mig, at reven kan flyve. Jens Ove bakker rødkendt op og siger nærmest i vildelse, nej, du tror vel ikke, at reven kan flyve, for det kan den slet ikke. Jens forsøger diskret at undertrykke en hysterisk latter over den fantastiske ordveksling. Erna vender sig skarpt om mod ham. Og hvad mener du? Kunne du finde på at sige noget lige så åndssvagt? Jens fanges på den forkerte fod og forsøger sig med at være et vævende svar. Jeg ved ikke rigtigt, jeg tror det ikke, men man skal aldrig sige aldrig. Jeg har ikke selv været i situationen i en bil, men Erna kommenterer kampberedt og med tordenryst. Så er det godt. Hvis du ikke har noget mere fornuftigt at bidrage med, må du hellere lade være. Hanne forsøger med et modangreb. Men I har vel også selv været unge engang og gjort noget i den retning, der ikke var helt gennemtænkt.
Anna føler sig fuldstændig sniløbet og mister mælet. Jens Åge kigger op i loftet, mens han lader tankerne jage fortalsfælder, der kunne involvere Anna og ham. Han glemmer i øjeblikket sin ellers urokkelige solidaritet med hende og begynder forsøgsvis på en helt malplaceret redegørelse. Næ, dengang var bil jo ikke hver mands eje. Ingen af vores forældre havde bilet, men der var der selvfølgelig andre muligheder. Erna stiger vantro på ham. Så er det godt, Jens Åge. Vi skylder ikke nogen her en forklaring. Men vi har aldrig lavet noget bare i retning af det, vi her hører. Hun snøfter hundigt. Jens Åge ser på hende med en lettere flakkende blik. Han våger ikke et antyd, at hun måske ikke har helt ret. Der bliver stille i stuen igen. Standeuret tikker, selvom tiden synes at så stille. Derover hører man kun hyb lille Lotte, der har afløst Gustav Winkler. Sluk dog for den malplacerede musik, siger Anna vredt, mens Jens adlyder straks og drejer den store afbryder med et lydeligt klik. Anna vender sig igen mod Jørgen, og han trækker vejret tungt på gangen og forsøger et mere forsonligt toneleje. Sikke en redelighed. Hvad vil byen sige? Ja, hvad vil kunderne sige? Hun samler sig igen. Hvad andre vil sige er selvfølgelig det mindste af det hele. Vi skal nok hjælpe jer, men I kommer til at ligge, som I har redt. Jens Åge snubler i sit ekko. Ja, nu ligger I simpelthen selv, der ligger der reddet. Erne blusser op igen. Det var ikke det, jeg sagde, Jens Åge. Nej, men det er det, de har gjort, siger han ildret. Jeg bliver igen stille. Jens Åge bryder jovialt isen. Nå, hvis det bliver en dreng, skal han ikke hedde Åge. Det kan de ikke sige i udlandet. Erne vælger at gå med på den fredelige kurs og siger næsten varmt. Erne, du er slet ikke. Det er et navn på tyene. Hun tænker slet om at fortsætte. Gudrun kunne være fint. Der er mange lærerinder, der hedder Gudrun. Det ville være godt, hvis hun kunne blive lærerinde. Hun breder afvæbnet og inviterende hænderne ud med bordet. Nå, lad os sætte os ned og snakke om tingene. En så bliver tankefuldt stående et øjeblik og udbryder så entusiastisk. Hun kunne også hedde Isabella. Ligesom bilen, ikke? Og den historie, den er faktisk sand. Det er en af mine kammerater, og den anden kammerat, der var, han sagde, det var så hysterisk morsomt. Det var helt vildt, i hvert fald som jagttager. Men det er også, hvad skal vi sige, man kan måske ikke sige, at jo, det er, jeg sagde før, et hver kapitel skal referere til handlingen. Det gør det også, fordi de refererer til fodbold her på en eller anden indirekte måde. Så det hænger alligevel sammen. Hvad kommer vi til her? Ja. Humor. Hvad er i grunden humor? Nogen bud på det? Ja, det har jo næsten altid et moment af overraskelse. For eksempel ligger der en ung mand på stranden ude på vestkysten. Han tror sig helt alene, solen skinner. Han ligger, han har lagt et badetøj, har taget et badetøj der, ligger fuldstændig splitterøjen på stranden. Så kommer der en ung kvinde gående henad, og det ser han så i det sidste øjeblik, og hun stiller sig så på hans tøj lidt derfra. Og så farer han jo op, og han er helt desperat, han er splitterøjen som sagt. Så finder han sådan en gryde, der ligger der, faldt af et skib eller noget, en gammel gryde, og tager han den op. Så er han sådan lidt mere, og nu har han lidt kontrol over situationen. Så siger hun bare til ham, jeg ved godt, hvad du tror. Nå, hvad tror jeg så? Du tror, der er bund i den gryde der. Overraskelse, ikke? Noget andet det er, at man har sagt, at humor, det er drama tilsat tid. Altså forestil jer, at I skal hjem fra Tyrkiet, I har været på sommerferie, og så lige det, I går ombord i flyet, der får I diarré. Så er der langt hjem til København, og det er drama hele vejen. Men 3 måneder efter, der sidder I og fortæller alle kammeraterne, at jeg skriger og griner. Ikke? Så drama tilsat tid, det er mange gange humor. Det er faktisk svært at opdage humor. Der er mange, der gør nogle fejlagtige forsøg, men det er svært. Der er nogen, der kunne, sådan som Dirk Passer, han kunne. Han kunne tage den lige i situationen. Der var engang Dirk Passer og et par andre kollegaer, de skulle ud og optræde, jeg tror det var i Kalamborg, med en revy eller et eller andet, og så farer de det ud, og de er jo sent på den, og så kommer de til et sted, hvor der er sket et færdselsuheld. Og så det er lige der, hvor der også er sådan en busholdplads eller indkørsel, der man kommer ud igen, der er så bare kun for busser. Og så siger Dirk til dem, vi kører fandme den vej ind, og vi er travlt der. Og så lige ligger, så kommer politiet og springer. Stop! Her må man ikke køre ind. At vi har travlt, siger en af passagerne. Det er jeg ligeglad med, sagde han så. Og så havde jeg jo et busser, sagde de ikke passer sig. Ja. Så jeg var den eneste, der lov til at køre derind. Et andet eksempel med ham, det var, han var så fantastisk til at improvisere. Han var engang med i Cirkusrevyen, hvor han skulle ligge. Scenen er den, han skal ligge i det her kæmpe menneske i en sygeseng. Og så stor tykke Poul Bundgaard, han står ude i kulissen i en hvid kittel. Han skal ind, han er overlig, han skal gå på stuegang.
Og det er altså en aftale, der står, man har skrevet, hvad der skal siges. Og så kommer Poul Bundgaard lige, da han skal til at sige noget. Så hæver Dirk sig, så siger han, det er ham med de hævede kitler. Ja. Forestillingen går fuldstændig i stå, fordi hvad skal man sige derefter? Ikke? Det var han jo simpelthen en fuldstændig mester i. Men den bedste humor, det er jo tit faktiske hændelser. Jeg har et par eksempler her. Det var en præst, der havde konfirmationsforberedelse med et hold, og det var langt henne i kurset, havde jeg sagt. Langt henne i forløbet, og så var de kommet til begravelse, og han viser sig på en overhead. Så nogle forskellige tekster på gravstenen. Skal I vente? Ja, jamen, det er helt i orden. Og han var kommet til det med gravstenen, han havde nogen med på sådan en powerpoint, så siger, der var ikke den der en sidste hilsen, og tak for alt, og far har fået ro. Så er det en af drengene, siger han. Ja, Thomas, hvad vil du sige? Ja, det er nemt at se, at den sidste, hvem der er, der er død. Hvad mener du? Ja, et far eller mor? Ja. Nej, det var en lærer, der var... Nu bor jeg tæt på Helsingør, og jeg har boet der i 15 år nu, men første gang jeg lige kom der, jeg har ikke været der så meget der før. Man bliver simpelthen overrasket over, hvor tæt det er på Sverige. Man står lige og kigger rundt på den tid simpelthen. Og der var sådan en skolelærer, jeg tror han var fra Holstebro, der havde en klasse med derovre. Og så er de nede og se slottet der, og så står de der ved vandkanten og kigger og siger, han, det derovre, det er simpelthen svært. Så tæt er det altså på. Så en elev spørger han, er det svært 1 eller svært 2? Og så er der en her, som man tror næsten, den er løgn, men den er faktisk fuldstændig rigtig. Den handler om, over i Bogense, der løber en lille bæk bag ved Brugsforeningen, hvor der er ligesom her en parkeringsplads og sådan en bæk simpelthen. Og så er der en handelsrejsende, der var meget engageret i sportsfiskeri, og han har hørt i den her bæk, det var lille, men det var ganske dyb, så der gik nogle ganske gode fiskere, havde han hørt i foreningen. Så han kører bilen hen og holder ned ved vandet der ved åen og på parkeringspladsen og pakker sig grej ud. Han kan lige nå en halv time, han skal være i åen til ganske kort tid efter. Og han går ned og fisker lidt, og der er sådan et par drenge, der ligesom herude sådan snirker rundt på deres cykler, som sådan knægte nogle gør. Han går ned og fisker, så fanger han simpelthen noget på en 40-50 cm med pænt stor øje af den lille å der egentlig. Og han kommer tilbage, og de her knægte, de cirkler stadig rundt der. Så stiller han, så skal han have den her kram ned i bilen, han stiller fiskestangen og tasken og lægger øjen der, og så er der faktisk en klokdæske, sådan op, en rids. Og så skal han jo nøglen formel op til bilen, han skal ind, så taber han nøglen. Det er ikke måske, det falder ned i resten. Ja. Det er heldigvis været tørvejr i en lang periode, så han lægger sig ned på knæ der. Og nu synes de her drenge, at det begynder at blive interessant det her. De har jo ikke set, hvad der foregik. Han er helt ned på knæ og kigger ned, så den ligger sammen lige dernede. Der er en meter ned. Hvad gør jeg? Jeg skal snart være i ondt. Så trækker han lige lidt line af stangen her, og så med blinket på stadigvæk. Og så lægger han sig ned på knæene der, med det her blink der. Og så kommer de her knægte her, nu bliver det for mig, og så siger den ene på et tidspunkt, hvordan fik du den første fisk op gennem resten, siger han så. Altså sådan en kunne man ikke finde på, vel? Det kan jo kun være en sand historie, fordi altså, så vanvittig er den simpelthen. Det vil jeg ikke fortælle, nej. Væsentlig forhold, tid, altså tiden, som er gået siden 1965. Jamen skolen, det er sådan et godt ansigt på, hvordan tingene udvikler sig. Altså, dengang jeg husker, jeg gik faktisk i skolen engang, vi havde blækhus med. Duksen hentede sådan en lille bræt med 20 blækhus nede ved pedellen, og vi skulle have skrivning og skrive stil ind. Og så sad man der. Men i hvert fald, dengang, der skrev man først en klade med blyant, og så skrev man stil ind bagefter. Man skrev stil ind. I dag, når man kommer hjem, så ligger en datter på sengen, eller på sofaen der, til fjernsyn. Så hvad laver du? Jeg vil skrive stil ud. Der er sådan, det foregår. Der kommer det ud af maskinen i stedet for. Og jeg er sendt ind på Handelshøjskolen i København også, og min kone hun underviser på Hillerød Handelsskole. Og i den her coronatid, der har vi eksamen foregår hjemmefra på skærmen, og hun underviser også på skærmen. Og så havde jeg en pause en dag, og gik lige bagom hende, så kiggede jeg på en skærm, hun var i fuld gang. Og der er den så lidt op, hvis der er 16 elever, så er der 16 felter. Fint nok. Slå det alle sammen i hvidt sengetøj. Så sagde jeg til ham, hvad fanden? Var det sygeeksamen? Nej, de gider bare ikke stå op der.
Underviser dem så? Ja, ja. Er det jo ikke gået i lavstrup-tid, vil jeg bare sige. Nej, det er det ikke. Der er virkelig ting, der sker. Det er jo helt vildt. Hun siger jo også, at når de afleverer for eksempel dansk, der skal oversættes til engelsk, så går de jo ind på de her Google-oversætter, hvad det hedder, translate. Og hun oplever det mest mærkelige ting. Der var en sætning, der skal oversætte, tag dig sammen. Der skal hun roof yourself together. Ikke? Og en skinne på engelsk er et rail. Og så er solen vil skinne i morgen, the sun will rail tomorrow. De tror, de får 12 alle sammen, det gør de altså ikke. Det er helt utroligt. Og hele min kones familie er lærer alle sammen. Og min svoger, han er ingen undtagelse. Han er fra Esbjerg, han har været så ude i Lund eller en mindre by, og var censor, også til engelsk. Og så var der, ikke så mange år siden, så var der en ung knægt der skulle så oversætte et par linjer fra dansk til engelsk. Og så kom han til ordet bro, og så går det ligesom i stå på ham. Han kommer sgu ikke videre med det der. Så siger jeg kendt til ham, min svoger, jamen det kan da ikke passe, du ikke ved, hvad bro det hedder på engelsk. Det er ligesom at spille kort. 31, siger han. Ja. Det er ikke altid eftertænkt, som en er så stor, men det var det måske ikke dengang, vi andre gik der. Det skal jeg ikke kunne sige. Ja. Der er det der med, vi snakkede om lidt i pausen, nogle af os, med titler og sådan noget. Fru forsforhandler Vagn Larsen. Ja. Okay. Og sådan var det jo, hvis Erna Petersen, der var dameforsøger, blev gift med en vognmand, der hed Andreas Poulsen, så kom hun straks til at hedde fru vognmand Andreas Poulsen. Og det mener jeg faktisk rigtigt, det er ikke nogen, hun hedder fru vognmand Erna Poulsen. Det var, hun tog hans titel, hans fornavn, hans efternavn. Og det har jo ingen logik, fordi det andet ville aldrig være sket. Han ville aldrig komme til at hedde herr dameforsøger Erna Poulsen. Det er jo ikke engang på jord. Men det synes man jo helt naturligt engang. Det var helt mærkeligt, altså. Men kvinder kan klare sig selv i dag, og skal ikke finde sig i noget som helst. De er kommet på arbejdsmarkedet osv., og det samme gælder faktisk også mænd. De skal ikke finde sig hvad som helst. Og det betyder alt sammen, at vi har jo oplevet en af de største forskelle på dengang nu, det er alle de der skilsmisser. Jeg tror, det er 50%, der bliver skilt af ægteskaberne, og så er der mange forhold, der ikke er ægteskaber, som også brydes. Så det går rigtig hårdt til. Man kan sige dengang, hvis man havde lavet noget skidt, nu var jeg ikke en meget skidt knæk, hvis man havde lavet noget, der ikke var så godt på kanten, og noget, der virkelig skulle påtales, så sagde ens mor, nu kan du bare vente, til far han kommer hjem. Så ville man stå der og bæver lidt. Hvis det var situationen der, så ville sådan en knæk sige, kommer han hjem? Ja, det er det. Og så også, ja, det var i en skoleklasse, hvor det var først efter sommerferien, og læreren han spørger sig, hvad har I lavet i sommerferien? En har været på Mallorca, en anden har været i Himmerland. Så kommer han til Thomas der, og siger, hvad har du så lavet? Jeg har fået en ny far, sagde han så. Har du fået en ny far? Nå? Hvad hedder han? Han hedder Eilif Thomsen. Så lyder det bare sådan helt savligt lidt længere ned fra en anden dreng. Ham har jeg haft. Han er god. Yeah. Men det der betyder altså også, at de mange, mange skilsmisser, at der er mange så midaldrende kvinder, der bliver præsenteret for en række svigersønner, eller kommende svigersønner hen ad vejen. Og det er klart, at der opstår lidt skepsis, når der er der engang dukker en eller anden på 35 op, som på skateboard med kasketten omvendt og ansigtskulør, som rystet på en grillkylling, ikke sandt, og tatovering overalt. Lad mig indskyde, det kan godt være en tv-verden, det er ikke altid, det er det. Og den skepsis, der der opstår, det betyder altså også, at før i tiden var der et udtryk, der hedder chasse eller femme, eller bag enhver succesrig mand står en stærk kvinde. Det synes man kan omformulere i dag og sige, bag enhver fremgangsrig mand, der står en lamslået svigermor. Ja. Så tiderne skifter, og det er måske godt nok, bare vi lige kan følge med til det, ikke? Så vil jeg godt sige lidt om dialekter og kultur. Jeg er ikke tilhænger af det, at man sådan dyrker det nærmest som religion. Jeg får sgu sådan lidt, når det hedder et gammelt lavstue, et cykelsmed og et af en, og et kaklu ud i det sande. Det er simpelthen forsøgt, altså. Det er for heldigt for selvhøjtidigt på en mærkelig måde. Der er forskel på dialekter, eller der hvor jeg kommer fra, der er kaffe, det er jo det enstavelsesord, te er tostavelsesord. Vil du have en kop kaffe? Nej tak, jeg vil hellere have en kop te. Sådan siger det. Ja. Så der er forskel, naturligvis er der forskel på det, men jeg synes ikke, man skal dyrke det alt for voldsomt. Men jeg synes, når vestjysk tales rigtigt, som det skal, så synger det simpelthen, så er det helt fantastisk.
hvad man med få ord kan få ud af betydninger, ikke? Og man kan sige, kunne dialekt være anvendt i sådan en bog som den her? Jamen det kunne den jo ikke, fordi man kan jo ikke skrive vestjysk. Det er ligesom at skrive hebraisk eller sådan noget. Og så kan man sige, jamen det slap de nattergale jo af med. Jamen det var ikke på skrift, det var jo på fjernsyn. Og så var det oven i købet tekst af hensyn til københavnerne. Men de havde jo virkelig succes med det. Og så noget som det, der karakteriserer os vestjyske, det er forenklingen af mange ting. Jeg var ude i, jeg var sådan i corona-asyl sidste år engang, ude i vores sommerhus ude i Henne. Jeg boede ude en uge tid alene. Jeg havde ikke corona, men jeg ville heller ikke have det, men konen slet ikke have det, så jeg blev sendt derud. Og så den uge, der levede jeg flødekartofler og bøf over fra brugforeningen. Og så den sidste dag, jeg tænkte, nu vil jeg alligevel have et stykke røget laks, så skulle jeg ind til bagen og købe et hvidt brød. Kom man ind der, og står sådan stramtanden dame sådan i den bedste alder. Så ligger der fem brød, der kan se, det ene det er italiensk, og det ser jo ind indbydende og siger, det der med det italienske brød, er det det samme pjat som altid, at når man skærer det over, så er det fyldt med kæmpe store huller. Så siger man så, ja, det er det jo så nok. Så vil jeg simpelthen ikke have det, sagde jeg så. Så tog hun sådan der ske, hun har sagt, ja, der kan det ellers være en klump Nutella eller marmelade i sådan en hul. Så. Altså sådan ville det aldrig lyde i lavkagehuset i Rungsted, hvor jeg kom en gang imellem. Der havde jeg fået på en stor gulvviolin med mel, det kom fra Sicilien og en hel masse. Forenklingen, det er godt. Også den skepsis, der er. En anden ende, det var noget, også i Nørre Nebel, der havde jeg været ude i sommerhuset, og så skulle jeg hjem over til København. Og så var jeg lige inde i en kiosk for at få det her servant i to ritersport og en kakaomælk. Og det jeg kommer ind, så står der sådan, hende der har kiosken, hun står sådan helt harmdierende. Hun står bare og venter på, der kan komme en ind, hun kan dele sine frustrationer med. Og jeg kommer ind, og så går ned på den her hylde, jeg nu skal hen til. Og så siger hun bare, ja, nu har han over drogen. Undskyld. Han har over drogen. Per Stig Møller har drogen. Hvad? Ja, det står der på plakat. Det var så BT's forsæt, eller ikke så. Ja, han væltede så ung mand, moe fuld over en gammel motorcykel. Ja, det er nok rov noget med det mor i København. Så kigger du på mig, som jeg er sådan en ret stor bil. Så, nå, hvor kommer du fra? Så, jeg kommer fra Tarm. Nå, det var helt i orden. Jeg godt ikke sagt København, så var det godt helt i orden. Men det var rigtig sjovt, det der. Og derhjemme på vejen, hvor vi bor, der lidt længere nede, der bor Ben Meiding og Suse Vold. Og de flyttede ind næsten samtidig, som vi, de købte sådan en lille fiskehus ind i vandkanten. Herligt sted, og de købte simpelthen, og var enormt glade for det her. Og så Ben Meiding, han er sådan en meget, meget statlig mand, han er lidt aristokratisk, han er selvhøjtidlig mand. Han er nu flink nok, det er noget helt andet, men så stod han der, så har vi en post, der kom fra Langå i sin tid. Karl fra Langå, han var sådan en, alle kendte Karl, alle ville snakke med Karl, det var dengang, der kom post ud stort set hver dag. Og så kom han forbi ned Ben Meiding, som var lige flyttet ind, og så Ben Meidings nabo havde bedt ham om at holde et eller andet, fordi der skulle slås noget fast et andet sted, og naboen var så et andet sted. Så stod han her, Ben Meiding. Så kom Karl Post og sagde, hvad laver du så? Så siger Ben Meiding, ja, jeg er kongelig skuespiller. Så skal du nok blive kendt en gang. Jeg blev lige savet fuldstændig ned i det. Det er en fuldstændig kongekommentar. Også det der, det ubekvemme ved det ukendte. Jeg kender nogle folk ude fra Bramming, Karen og Hans, der har haft en gård i 40 år, de har ingen børn eller noget som helst, så solgte de den her gård, og så ville de til Australien for at besøge nogle venner, de havde noget familie, de talte overhovedet ikke engang. De er gået ud i Bramming altid. Og så kom de så ombord på den her flyvende år, og så siger han, nu håber de har fået en ordentlig smur, siger han så. Jamen det har de nu nok. Kom de lidt afsted, så siger han så, vi kan lænde en vindue her. Jeg tror ikke engang, du skal spørge, siger han så. Okay. Og så lander de så ned i Sydney, eller hvor man nu lander dernede. Og så står der nogle folk med nogle dannebrogsflag rundt omkring. Ja. Så går de ind. De har aldrig set de her mennesker, hvor de nu skal møde. Og så opstår der kontakt med en eller anden her. Hallo, Karl is outsider. Så går de med den ud, så kører de. Så kører de 100 km ud af prægen. Så siger Hans lige pludselig til Karl, ja, det var rart at vide, om det var en ret, man er kommet med. En anden oplevelse, jeg havde, da jeg boede på kollegaer i Aarhus, der boede jeg sammen, eller samtidig med en fyr, der hed Helge ude fra Lunde. Og Lunde, han skulle have besøg af sin gamle kammerat Alfred ude fra Affe. Og Sigrid, Affe og Sigrid, de skulle komme, jeg tror aldrig, de havde været i Aarhus før. Men der sad vi inde på kollegaer der, det var sådan en blokke, der stod lige vis i to etager. Og der var selvfølgelig også nogen ovenpå, jo. Og så var der noget bevægelse, og så siger han så,
affa med alt muligt sådan. Mistænkt, bor der også nogen over lov derovre? Ja, det gjorde det så. Ja. Han sad sådan, og jeg kan godt se, han var ikke særlig bekvem med det. Så siger Helge, vi har ikke mange penge dengang. Og så har vi egentlig tænkt os, at vi skal ind på den kinesiske og spise i aften, sådan en rejstaffel. Det er godt, og det er billigt, der er alt det, du kan spise. Og han går helt i baglås, hvad nu hedder affa. Så siger han til Sigrid, at sagde bare, siger, er der kar i, så kører jeg lige til pølsevognen. Og så siger hun så, jamen der er bananer, og der er palmemarv, og der er ris, og der er rosit, der er alt muligt. Han hører ikke kartofler eller sovs, så han er helt på stadigvæk. Men så er det så sådan, at så den første ret, det er ikke til selv, der får man sup serveret. Og der får man, vi kender de her kinesiske, mærkelige suppeskære. Så siger han så, at han får det, så siger han, ja, det er grov nok. Nu troede man sådan, at retten skulle i by her i Aarhus. Og så bliver han bedt om at æde med en pivstativ. Han havde ikke en god tur af, for det kan jeg godt sige, han ikke havde. Men det var for ligesom at understrege det der med det der, vi har, det der med skepsis overfor for det ly mange gange. Kan jeg også godt selv. Øgenavne. Vi taler lidt om øgenavne her i pausen også. Altså det er jo helt utroligt, og det eksisterer jo i Vestjylland. Måske også andre i mindre samme bysamfund, men jo ikke i København, altså. Finde arkitekt, jamen det er der måske 300 af i København, ikke også? Eller finde præst, var der også 300 af, sikkert. Så det fungerer ikke derovre. Men det gør det her. Det her, vi havde netop her, nogle af mine kammerater, den ene var arkitekt, den anden var præst, og det var Finn Arkitekt, der fandt præst, og så var der Finn Buer, det var så elektrikeren, han hed Buer, det var så et kendetegn også. Men det var enormt meget brugt, det jeg hed jo så Kriller, som vi har snakket om, og det ved jeg ikke, hvorfor jeg gjorde, men det gjorde jeg. Men øgenavn er meget anvendt i Vestjylland, og man lægger slet ikke mærke til det, at nogle gange er det sådan faktisk lidt hånligt, sådan lidt grimt bygget ind i det, men dem, der ejer de øgenavne, de tænker slet ikke på, de er sådan til ligeglade med det. Jeg kan huske, at der var ude i Ådum, der var en cykelsmed, der hed Sigurd Halsvæs. Ikke om I kan huske ham. Han var cykelhandler, han havde en eller anden voldsom kræftsygdom i struben, så man kunne næsten køre hans, han sad og væs, når man kom ind til ham. Han hed bare Sigurd Halsvæs. Men det synes Sigurd var en glimrende idé, det havde han ingen problemer med. Men der var sådan en ting, hvad ligger der i grunden bagved det der, så var det ikke så rart. Også en sjov historie om en dyrlæge i Række Mølle, der kom en ny dyrlæge til fra København med en tilsvarende kone, ikke en dyrlæge, men københavner. Og de har købt et hus derovre, og de skulle så have noget repareret, og så sagde dyrlægen til konen, at nu kommer en tømmer her i formiddag og retter det med den dør der. Han ser lidt mærkeligt ud, han det ene øje, det kigger sådan lige op. Han hedder altså Kreve. Jamen, hvorfor hedder han Kreve? Jamen det betyder, at det er et øje. Kreve, det siger folk bare sige Kreve til ham. Og så bang, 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 så står han derude. Og så kan hun altså ikke få sig selv til det, så siger hun, velkommen Christian Øje, siger hun så. Han blev fuldstændig rasende på hende. Så gik pludselig op for ham, hvad det i grunden var, at de gik og kaldte dem. Men indtil da havde han egentlig levet med det fint nok. Men øgenavnet er altså sjovt. Og så er det sådan, efterhånden som vi nu har fundet ud af, hvad jeg ville skrive om, og jeg får lavet slut og start og slut, og jeg havde nogle punkter ind imellem, hvad det var, hvad jeg skulle med, og hvad afsnittet skulle hedde osv., så begyndte jeg så at skrive simpelthen. Og det, der handler om, når man skriver, det er også, at man skal, det drejer sig om at skrive sådan, at det ikke er sådan helt åbenlyst. Der skal være sådan lidt udfordring til den, der læser det også. Sådan, det ikke er sådan en ren ugebladsroman, der er helt givet bare fra linje 1 til linje 53. Altså, det er ligesom det der gamle Anders And-hæfte, jeg kan huske. På en side, der var der bare 35 prikker. Og hvis man forbandt dem i den rigtige rækkefølge, så var der en tegning af Anders And. Sådan skal man egentlig også skrive en bog. Altså, hvis man har for få prikker, Så kan man ikke få det til at hænge sammen. Hvad sker der her? Så mister man følelsen med det. Er der for mange, så bliver det for banalt at læse. Og det er altså en linje, jeg ved her, sådan noget. Balanceagt. Og få det til at balancere. Man skal fatte sig i korthed og arbejde med vigtige detaljer. Læs og korrigere, korrigere, korrigere. Og så skal man undgå sidespring. Ja, sidespring. Det er lidt forkert ord i den sammenhæng. Men man skal undgå at miste sporet, fordi, og det er meget nemt, når man skriver en humoristisk bog, at få en ny idé til en anden sjov historie. Men hvis det forlader handlingen, så virker det helt forkert. Det er ligesom den jernbanestrækning, der gik mellem Nørre Borgersund og Virum, den hedder K-Pat. Jeg ved, den gør det. Men den blev anlagt i 1914, den jernbane der fra Nørre Nebel til Tarm. Og så gik den jo Nørre Nebel, Sønderborg, Nørreborg,
Sønder Vium, den har sådan en fasong af en kogvatning der. Sønder Vium, og så tilbage til Hemmet, Vostrup, Lønborg, Tarm.